Den virksomhed, som den her voucher bliver lavet i samarbejde med, er DALI, som er en dansk højtalerproducent af high-end højtalere. Den udfordring, som DALI har søgt om hjælp til at få løst, det er, at de er udfordret, som så mange andre danske og europæiske virksomheder, på at de skal have deres produktionsomkostninger ned for at kunne bevare deres konkurrenceevne. Den proces, som vi har valgt at fokusere på, det er en endelig coating af højtalermembranen. Vi valgte den, fordi at det var her, hvor vi kunne se mest værdi for DALI. Det var også en meget avanceret dispenseringsproces i forhold til både at opretholde kvalitet, men også den bevægelse, som robotten skal udføre. Så hvis vi kunne lave værktøjerne til den her proces, så mener vi, at så har vi også en værktøjskasse til mange andre processer. DTI har i den her voucher fokuseret på at få udviklet software, sådan så at de baner, som bliver specificeret af brugeren, bliver beregnet om til baner, robotten kan udføre. Teknalia, som også har været del af den her voucher, har fokuseret på at visualisere og simulere de her baner, så vi kan få et gæt på, hvad kan performance blive, og om robotten kan udføre det, før vi gør det fysisk.